Så er vi Roskilde Skatepark, og dukken har lagt sig på ramperne, så vi er ude i en street session. Her kommer Rasmus. Gamle trick. Jeg tror der kommer en Olli Monetti. Konge Olli. Og der forsvinder han. Men hvad sker der? Han er væk. Han kommer tilbage. Og hvad laver han der? Sindssygt ting. En Olli. Sådan. Op. Axel stall. Han genoptager det. Han var hørt 50-50 grind. Kommer der. Op. Wall rider. Tilbage igen. 50-50 med afgang. Op på den kolde rampe. Han er iskold. Sådan. Frontside Olli Monetti. Og der. Så tager han fanden ved sig. Nu går det stærkt. Der, han ripper. Ja, der er 58 minutter på klippet endnu. Og den der kommer nu, den kender vi kun alt for godt. Vi skal lige have den hernede fra. The Concrete Kiss. Kommer han ned der? Det kunne vi slet ikke, det skal vi have igen.